befinder os i Tatoi Klub, som ligger nede i Athen, eller udkanten af Athen, fordi der bliver afviklet Fed Cup. Og i dag har det været lodtrækning, og det har malet sig sådan, at Danmark er kommet i pulje med Egypten og Grækenland. Og vi skal kun spille to kampe, og jeg kan regne ud, at hvis vi vinder over Egypten i morgen, så står vi med halvanden ben i en oprykningskamp. Er det ikke rigtigt, Anker? Jo, det bekræfter jeg. Jo, ja. Halvanden. En til fjerdedel, vil jeg sige. Ja. Okay. Jeg har set, at du er citeret på DTF's hjemmeside for at sige, at Grækenland er det formodet bedste hold. Det er jeg enig i. Du er også citeret for at sige, at kampen mod Egypten er 50-50. Det kan du ikke mene, vel? Er det ikke for at let presse? Er det ikke for at let presse? Du siger altid, at vi er favoritter, Ole. Det er 50-50. Det er sport. Du mener, det er 50-50? Ja, det gør jeg. Okay. Jeg kan huske, Karen, at sidste år, der spilte du mod den samme spiller, som er deres øverst rangerede. Dermed siger jeg ikke, at det er hende og dig, der spiller igen. Men hvis du skal møde hende igen, hvordan ser du så mulighederne? Jamen, jeg vil nok sige det samme som Anker, 50-50. Det er jo sport. Selvfølgelig har jeg mulighederne og chancerne for at vinde, så jeg vil gøre det bedste, jeg kan. Og jeg håber, vi vinder det her rigtig, rigtig rigtig. Hvor meget betyder det så, at du kommer lige med et frisk DM? Det betyder rigtig meget for mig. Det har givet mig noget kampe og noget selvtid, og det har været helt perfekt for mig. Du mangler ikke noget brug? Jeg har det rigtig godt. Det lyder godt, ja. Clara Tauson, hvis nu du bliver sat til at spille anden single. I morgen kan jeg jo. Kender du de modstandere, du eventuelt kan komme op imod, og hvordan ser du dine chancer? Jeg ved ikke, hvem af dem, der spiller andet ting. Jeg ved ikke rigtig, hvordan de chancer er mulige. Jeg regner på at spille det bedste. De har da ikke sat hold endnu. Hvad siger du? De har jo heller ikke sat deres hold. Nej. Det er jo rigtig meget. Men selvtillid, det må du jo have. Du har jo lige vundet en hel masse. Ja, det har jeg, men nu er det jo en, jeg ikke kender, så ja. Det er en ny kamp. Ja. Så har vi den dynamiske familieduo. Hvis det bliver jer. Så har I også noget at have noget selvtillid. Er det ikke rigtigt? Det har vi helt bestemt. Vi har haft en god rapportak til Fedtkoppen med nogle masse gode dømme. Så vi er klar til en mulig dømme i morgen. Hvordan er det for dig, Maria, at være tilbage på det her hold? Det er jo længe siden. Jeg kan meget godt lide det. Jeg synes, det er super hyggeligt. Jeg føler også, at vi har fået et rigtig homogent hold. Vi har det godt alle fire, og alle sammen klar til at skulle spille i morgen. Vi er klar til at spille hele ugen. Der er ikke nogen, der er skadet. Alle har fået trænet på grus. Der er ikke noget at klage over. Alt er lækkert. Vi har det godt. Hvis vi kigger lidt frem, det skal vi jo ikke gøre alt for langt, men fortsætter du så med at tage ud og spille nogle turneringer? Jeg ved det ikke. Lige nu har jeg det meget godt, og jeg skal lige koncentrere mig også lidt om skolen. Det har været en rigtig god måned indtil videre. Men hvem ved? Det kan godt være, at jeg gerne vil ud og spille lidt flere turneringer og holde formen ved lige. Det er spændende, ja. Nu har jeg snart med spillerne. Jonas, ja. Hvad laver du? Du er coach. Hvad laver du? Hvad er du der? Hvad er du med for? Jamen, jeg er med, fordi Anker udtaler mig som coach til hånden. Og så kender jeg mange spillerne, eller jeg kender alle spillerne efterhånden. Så det er en fornøjelse. Det er fire seje piger. De to, dem arbejder du med til daglig, gør det? Jo. Er du mere optimist end Anker, der siger 50-50? Nej, jeg siger bestemt 50-50. Bolden er rundt. Den er rundt, ja. Det er en tenniskamp. Der kan alt ske. Ja. Men hvornår offentliggør I holdet? Vi har afleveret det kl. 10 i morgen tid. Kl. 10 i morgen tid.
Og I spiller klokken 11. Klokken 11. Ja, men så vil jeg ønske jer held og lykke. Tak, Ole. Hvor er vi gode for? Vi kommer og kigger, hvis vi bliver lukket af. Det håber vi.